Karen, Nej. hvorfor kommer vi lige, når vi skal til at parre så? Det er totalt skildpaddeporno. Kan du ikke lige dække hendes øjne eller sådan noget? Hun mister ørerne. Og hun kigger godt nok over på dem. Se, det er små skildpadder. Okay, Karen, jeg kan godt lide, du peger på den lille skildpadde. Der er... Jeg kan ikke se så meget, det er godt. Hvad? Det er helt sindssygt. Hun prøver sådan lidt væk, og så skubber hende væk. Jeg vil gerne sige det højt. Det er de store, altså. Det er sindssygt. Det er helt vildt. Karen. Skildpaddeporno. Hun bliver lidt forskrækket hver gang. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg skal lige se en gang. Nå, skal Men altså, han hygger sig. Han var jo også inde kommet op på det. Karen, hvad vil du gøre? Lad os sige, du falder i søvn i skildpaddeburet. Det tror jeg, jeg gør. Hvad? Prøv sammen, den lille kommer gående der. Er lidt pervers, ikke? Han lyder. Hun var ikke så inde, der ligger ved siden af. Det var hun også. Det lyder ligesom dig. Nu vil han snart sådan. Nej, han er død efter hende. Karen, noget du ikke kan se herfra, ikke? Ja. Det er den der... Tidsmand. Jeg må indrømme, da jeg tog afsted i morges, ikke? Jeg havde ikke regnet med at Det var ikke en af tingene, jeg havde fået... Nej, jeg har ikke set den komme. Karen. Ja. De taber 10% af deres kropsvægt i løbet af de måneder, hvor der er større. Det er også det. Karen, nej, du bliver nødt til at se det. Han savler hende ud i hovedet. Du bliver nødt til at se det her. Prøv at se, han savler hende ud i hovedet. Se så langt hals. Det er helt vildt. Jeg synes ikke ud, som om hun synes, det er særligt rart. Han er garanteret også dårlig i øjnene. Jeg tror, hun er ved at gå til noget andet. Det her er ikke Karen. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg heller ikke. Det har jeg aldrig set. Og jeg har set rigtig meget af forskellige ting, der passer. Det har jeg virkelig studeret det, ikke? Men det her, det har jeg aldrig set før. Det er helt sindssygt. Hold det før.